regeringen. Vi kører. Så starter vi. 4 kilometer. Vi kører bare. Ja, ja, kom så. Jeg har ikke en chance for at følge mere. Okay, kom bare. Det er virkelig. Så kommer vi op til den der stenestad. Ja, kirken. Ja, vi kommer op i T-vejen, og der kører til venstre, så er kirken lige op 200 meter op. Ikke? Og der bliver vi. Og der bliver vi. Okay. Der tanker vi op. Ja.